Hej hej, jeg er Benny Ron, og velkommen til en ny video. I dag skal vi faktisk snakke om jer, altså mine seere og mine fans. Altså dem, der kalder sig Benny Ron fans. Der er et ægtepar. Ikke et kærestepar, et ægtepar. Som ser ikke meget YouTube, og de kan åbenbart specielt godt lide mig. Fordi de har ikke valgt bare at lave en fanpage på Instagram eller en Facebook fanpage. De har valgt at lave en hel hjemmeside. Okay, så når vi hopper ind på hjemmesiden første gang, så kommer vi ind på Benny Ron er number one. Eller nummer et. Den uofficielle Benny Ron fansite. Og det første billede, der kommer op, det er Ratti Ra Pepe. Og det er åbenbart Pepe the Frog, der har valgt at spise mig. Jeg er blevet en frø. Jeg er blevet et med frøen. Og skål lidt ned. Har du forslag til fansiden? Her kan du skrive et tip om nyt indhold på fansiden, eller ytre ønsker om at blive medlem af en fremtidig Benny Ron fanklub. Det er en søn. Så hvis du vil være med i en Benny Ron, en uofficiel Benny Ron fanklub, så er det bare at skrive op her. Fun facts om Benny Ron. Den synes jeg, vi skal tage sammen nu, fordi der er nogle ting i den her, der ikke er helt rigtigt. Benny Ron hedder slet ikke Benny, og har aldrig gjort det. Han hedder Lasse, og sådan er det. Det er rigtigt nok. Hvis du hedder mig, kalder mig Benny. Don't call me by my mortal name. Benny har to brødre, som hedder Psycho og Kaptajnen. Og da jeg første gang læste det der, der flækkede jeg fuldstændig sammen med grin, fordi Psycho hedder rigtig Christer. Det kan jeg godt sige med sammen. Psycho hedder Christer, og min anden bror hedder Jonas, men vi døbte ham. Vi kunne rigtig finde ud af, hvad vi skulle kalde ham, så vi døbte ham faktisk Big Benny. Oh my god, jeg har så meget snot i halsen, det sidder bare derude. Psycho spiller nogle gange med i Benny Ron's Let's Play videoer, og han er ret sjov. Det er også rigtigt nok. På min ekstra kanal, der laver jeg gaming, og der spiller han med nogle gange. De fleste, de tror, det er min far, men Psycho er min bror, eller min storebror. Benny taler også flydende bornholmsk, han kommer nemlig ikke fra Fyn, men fra Bornholm. Det kommer også an på, hvad flydende bornholmsk er. Jeg tror ikke, der er nogen, der snakker sådan flydende bornholmsk mere, men jeg kan godt snakke bornholmsk. Det eneste, sådan rigtigt er, at tilbage af det bornholmske, det er aksangen. Så du kan høre, når folk de besuger, så begynder de at snakke sådan her. Kommer det her sådan, hvad ved du, mand? Hvad er du ved med mig, hva? Skal vi slås eller hvad? Hvad er det, du gerne vil, hva? Hva? Helvede, patter! Jeg tror bare ikke, Bornholm er det lidt farlig. Bornholm er dansk, men har engang været svensk, og det er derfor, Benny snakker lidt underligt. Det er en god undskyldning, ikke? Ingen ved, hvad Benny Rons mor hedder, men vi har tit set hende, og hun er ret sød. For mig og mine brødre, vi har aldrig nogensinde sagt mor og far. Vi siger deres navne. Så jeg tror nok, jeg har sagt Mette, som er min mors navn, Anne Mette. Det har jeg nok sagt i en video på tidspunkt. Igen, jeg kan ikke huske det. Men hun hedder Mette. Så er der endnu en fun fact her, og det er, at jeg har lavet en sang. Og gravet hullet tilbage. Fuck yeah. Bare party hard. Ej, come on. Hvorfor skal det være et mareridt, der haunter mig hele tiden det der? Men det er jo så min uofficielle Benny Ron fansite. Hvis man godt kunne tænke sig at lave nogle memes med mig eller et eller andet, send det til Line. Men jeg synes både Line og Kasper, synes det er mega fedt, jeg lavede den her. Jeg synes det er mega grinerende, jeg synes det er fedt, I føler så meget med. Man kan faktisk også følge, jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal nævne det her, men man kan følge Line på YouTube. Hun har også haft nogle, hun har en rigtig fed historie, hun har fået sådan en bypass-operation. Og så fortæller hun lige om det, hvordan det har været. Jeg håber, noget af video, hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne vil se mere, så også husk at like. Vi ses meget snart. Oh, by the way, Wish mangler stadig 3 pakker endnu. Men hvis jeg ikke får dem inden måneden går ud, så tager jeg bare de pakker her.